Hej alle sammen, jeg er velkommen til den her video, og jeg er velkommen tilbage til min kanal. Så vi kan se for overskriften, skal vi finde stjerner. Det er langt siden, hvor vi fandt stjerner, hvor vi fandt Immoreland og Nimmer Highland, tror jeg man siger. Det er rigtig langt siden, vi gjorde det, så i dag der skal vi simpelthen til Jorvik Center, det der Adrinens Plads, og så hvad hedder det, ja, alt det her i hvert fald herinde via busstoppestedet. Så jeg vil starte i Guvernørens Fall, hvor vi skal finde nogle af stjernerne. Så lad os egentlig bare komme i gang med at finde stjernerne. Okay, så første stjerne, det er simpelthen hernede i bunden af byen. Der er et lille hemmeligt sted. Jeg har aldrig nogensinde set det før, før jeg fandt ud af, det er en livestream. Jeg synes, det er mega fedt, og så er der en kode til, og koden kommer I selvfølgelig til at høre lige om lidt. Men, som I kan se hernede, er der et lille bitte sødt hus. Og på siden hænger der sådan en koding, og den kan du selvfølgelig trykke på. Koden er 1085, og bum, så får du din stjerne. Er det ikke bare fantastisk, at jeg har gemt stjernen et så godt sted? Det synes jeg i hvert fald. Ja, ja. Sådan der. Og bum, så fik vi lige samlet en til stjernen. Og hvis jeg er yndre, at jeg er level 17, og så har det her tøj på, så er det altså bare fordi, at der er lang tid til at gøre det i serien. Men bare roligt, jeg når det på et tidspunkt. Næste stjerne kører lige forbi mig der. Bum. Hallo? Hallo? Ja. Den kører rundt på en grøn bil. Man kan se den, hvis man bare kigger længe nok. Så skal den nok komme frem på et eller andet tidspunkt, hvor den ligesom kører rundt. Hvis man så lige krydser vejen, vi tager lige den fejlige rute. Går over på den anden side, og herinde i gyden, der ligger lige her. Så burde der være en skraldespand. Og bag den skraldespand, der er simpelthen den sidste stjerne i Guvernørens Fall. Så jeg har jo fundet alle tre stjerner, der var her. Så nu tager vi videre til næste by. Så næste sted, vi skal hen, det er til Jorvik Centeret, så det er jo mega godt. Og der er kun én stjerne i Jorvik Centeret, så dem skal vi da lige finde. Lad os se en gang. Vi skal helt op på toppen af tredje etage. Okay, så nu skal vi helt op på øverste etage. Det er der, den eneste stjerne i Jorvik Centeret er. Den er skjult ret godt. Lige meget, hvor meget du løber forbi den, så opdager du den næsten ikke. Jeg forstår ikke, hvordan jeg ikke kunne opdage den før. Men ja, den stjerne, den gemmer sig simpelthen ned i det her rør, den stikker lidt op, men ja, her er simpelthen stjernen i Jorvik Centeret. Okay, så næste sted, vi skal hen til, det er selvfølgelig Adrinens Plads, hvor der er gemt to stjerner, mener jeg nok. Det er nogle meget specielle steder, så der skal I følge godt med, for det er ikke nogle stjerner, man bare lige finder. Men først, I ved, inden midt på, så er der sådan lige nogle små statuer, der står lidt rundt omkring. Og på en af statuerne, der kan man simpelthen trykke. Jeg er faktisk ikke lige sikker på, hvilken der er. Jeg tror, det er den her over. Men jeg er ikke sikker. Men der er i hvert fald en af de her statuer, du kan trykke på. Og det er jo godt til. Lad os se en gang her. Kan man trykke på dig? Nej. Det er ikke dig, man kan trykke på. Heller ikke dig. Okay, men så kan det også være, det en af dem her over. Der er i hvert fald en af de her statuer, som man kan trykke på. Så det er jo godt. Og inde i de her statuer, der er så en stjerne et eller andet sted. Jeg er faktisk ikke sikker på, hvilken der er. Men det skal man nok. Der var den. Sådan der. Og så kommer stjernen ud. Er det ikke fantastisk? Det er jo mega sejt, at man kan finde en stjerne der. Og så nakker duen den. Eller hvad? Nej, det gjorde den ikke. Okay, wow, godt. Sådan der. Nemt, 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 nemt. Så skal vi bare til videre til den sidste stjerne her. Og ja, der var kun to super duper. Okay, så skal vi til næste stjerne. Det er noget med en kat. Jeg er faktisk ikke lige sikker på, hvor katten den er henne. Men det skal vi nok finde ud af. Men herinde er der simpelthen noget, der lyser op, hvilket I nok godt kan se. Sådan der. Så er der burde der være en kat. Et eller andet, så jeg er faktisk ikke lige sikker på, hvor den er. Den sidder i en grøn skraldespand. Så den burde jo ikke være så svær at finde igen. Men hvor den er? Jeg har ingen idé, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er ikke så godt. Hallo? Miss your cat. Hallo? Nej, Jesus, hvor er min kat? Min kat? Nej, hvor er den? Okay, hvor er jeg blind? Okay, jeg... Ja. Okay, men der burde i hvert fald være en kat et eller andet sted her. Misa, hvor er du? Okay, så jeg tænkte nok, det var op ad en sidegade, men jeg kunne slet ikke lige finde ud af, hvad for en sidegade det var. Men okay, fail. Okay, vi skal simpelthen op ad sidegade nummer... Vent, hvor er jeg henne? Nå, wow, okay, Ana er super godt. Nå, vi skal op ad den her sidegade, og op ad den sidegade er der en lille missekat, som jeg tænkte også sådan, hvor hulen er det. Men her er katten simpelthen, og så skal vi bare trykke, og så... det er en rev, men altså... Ja. Så hopper den ud. Der kommer vores stjerne! Way! Men... Det er ikke færdigt nu. Nej, nej. Reven, den snupper simpelthen stjernen. Og så er det bare med at komme afsted. Altså...
Så jeg venner, nu er det tid til, at vi skal have noget motion. Jeg er ikke lige helt sikker på, hvordan man får fat i den. Jeg ved bare, at man skal løbe efter katten. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg selv gjorde på min egen, men på en eller anden måde, der gjorde jeg. Det er vist noget, at man skal løbe den træt, og så vil den smide stjernen. Så vil man give den kage, og så vil den smide stjernen, hvis jeg husker rigtigt. Så det er jo godt, og vi har lidt rodet over i min tasteskri, altså ikke lige tage af. Men hallo, kat, kom her. Jeg ved ikke lige, hvordan vi skal gøre. Jeg mener bare, at den stopper op på et tidspunkt. Og så mener jeg, at vi kan give den en kage. Jeg kan huske, jeg tog lang tid med det, for Alva, hun viste mig deroppe. Det kan jeg ikke lige huske. Hallo, Miss Kat. Ha. Nej, kom her. Smid den. Okay, vi løber lige en runde mere. Jeg løber også lige nogle runder til, at den engang er færdig. For jeg ved ikke, hvor lang tid det tager. Det kan godt tage et par forsøg, venner. Det kan jeg godt sige jer. Så ja, nu vil jeg lige hurtigt få løbet et par gange, og så må vi se, hvornår jeg kan blive færdig med den her dumme kat. Eller rev. Nå, okay, jeg kigger lige en video, for jeg forstod ikke, hvorfor jeg skulle blive ved med at løbe. Men det er vist noget med, at man skal prøve at give den kagen, mens man løber. Okay, jeg er meget forvirret lige nu. Hallo, Misha? Eller rev? Ting. Vi vil gerne give dig noget kage. Hallo? Vi vil give dig noget kage. Hallihallo. Og hallihallo. Spis. Nej, hallo, kat. Som andre. Jeg forstår det ikke. Jeg er virkelig dårlig der. Kom her. Ah. Kom her. Fordi jeg så sådan lige hurtigt en video med det, og jeg forstod det ikke. Hun gjorde det på ingen tid. Det var bare nemt. Nå, men jeg kan slet ikke finde ud af det her, men det er jo ikke noget nyt. Huha. Ana, der prøver at finde ud af ting. Ja, ja, det er mig. Kom nu her, din rev, altså. Jeg skal nok fange dig. Hallo? Helt ærligt, smid du den ting der? Hallo? Shh. Det er ikke fair. Hallo? Okay, jeg vil løbe nogle flere runder, indtil jeg engang får fanget den. Okay, jeg får et tip af nogen, at jeg skal holde mig væk fra den, men jeg forstår det ikke. Okay, jeg skal holde mig væk fra reven, ser det ud til. Sådan, jeg må vist ikke komme for tæt på den, tror jeg, de mener. På en eller anden måde. For så vil den måske sådan slappe af, og sådan tænker jeg. Så lad os prøve det. Jeg prøver alt lige nu. Jeg vil bare gerne være færdig. Løb. Okay, lad os se. Arh, jeg forstår det ikke, mand. Det virker ikke. Nu bliver jeg snart sur. Okay, vi prøver det igen langt væk fra den. Okay, hvis vi nu gør sådan her. Løber langt væk fra den. Ja, ja. Du må godt løbe. Okay, så lad os se. Vi holder afstand med den. For vi vil ikke skræmme den søde lille rev. Det går jo ikke. Okay. Vi holder afstand. Så lad os se, om det virker, det her. Det kunne være lidt lækkert, hvis det gjorde. Vi passer igen på. Vi vil bare gerne have den kage. Au. Okay, virker det? Jeg prøver videre. Okay, så nu prøver jeg at gå en rundt og se, om det virker, fordi jeg vil bare gerne fange den dumme kat nu. Eller rev. Jeg er så sur. Det tager virkelig lang tid. Forstår det ikke? Altså. Og I må bare tænke sådan, hold nu op, Anne. Du skal bare gøre sådan der, og så har du fanget den. Men nej. Og jeg har lavet den her før på min egen, men jeg kan slet ikke finde ud af det. Altså, den er helt gal. Sådan der. Det tog bare 50 forsøg om at sætte den dumme kage. Jeg løb rundt så mange gange, og endelig kom den. Venner, jeg tror, jeg løb rundt sådan 50 gange. Og jeg tænkte bare, hold nu op, mand, jeg klarer det aldrig. Men jo, jeg klarede det, venner. Oh my god, endelig fik jeg den dumme stjerne. Og yay, jeg gjorde det, yay. Og jeg har hørt noget om, der skulle være en hemmelig nøgle på mole 13. Jeg er ikke sikker, men lad os se, om vi kan finde den. Så er vi ved mole nummer 13, og hernede står der en mærkelig mand. Og han har en nøgle, og den her nøgle skal vi have for at få stjernen. Halløj? Halløj, det var med at skubbe til mig. Jeg skal lige tage, jeg kunne tage noget vigtigt. Jeps. Og så skal vi bare hen i den helt anden ende, hvor vi skal bruge den her nøgle til at komme ind op til stjernen. Stjernen ligger heroppe et sted. Jeg vidste faktisk slet ikke, fordi jeg så en video med det, hvor jeg var sådan lidt, oh my god, så nu har jeg så fundet en hemmelig nøgle. Det er fedt. Den skal også være Brave Knight, det kan jeg godt lige sige. Men ja, nøglen der ligger heroppe, så jeg vil lige løbe ned i den anden ende, og så ses vi lige om to.
Hernede i bunden er der, der hvor vi skal bruge nøglen, og så skal vi bum. Ej, hvor er det fint. Ej, halløj. Og vi kan bare kigge helt op, og nej, hvor fint. Og så har vi vores stjerne. Way. Det er en hemmelig stjerne, så det er godt. Vi kan tyvær ikke komme derover. Rip. Men ja, kan vi vide, hvor den tæller sig at være? Det ved man aldrig jo. Nå. Ja, men nu har vi simpelthen fundet alle stjernerne i de her Jorvik Center og alt det her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg vil kalde videoen. Men ja, jeg vil egentlig bare sige tusind tak for at gøre os med. Jeg håber, I fik brug af de her stjerneting. Der kommer selvfølgelig andre stjerneopgaver også. Jeg skal nok finde alle stjerner, det lover jeg. Men jeg vil bare lige sige tusind tak for at gøre os med. Husk, like og subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej!